skal tale om normalfordeling. For en normalfordelt elastisk variabel med middelværdi μ og spredning sigma, der har man defineret tæthedsfunktionen af den her forskrift. En divideret med kvadratet med 2π, altså ud af kvadratstegn, gange sigma, gange 1 opløftet i minus en halv, gange x minus μ over sigma i anden. Og jeg vil gerne bevise, at den her tæthedsfunktion, den har et maksimum lige præcis i x minus μ. Det passer jo med det, som vi også altså vi forestiller os grafen. Jeg ved ikke lige, hvordan jeg tager den lige i aksen. Tæthedsfunktionen, det var den der, der gerne skulle se sådan her ud. Jeg vil gerne bevise, at lige her i maksimum er min. Spredningen sigma, det er, skal jeg være, hvor langt vi skal gå ud til begge sider for at få 68% af arealet under grafen her. Så sigma er et positivt tal. Jeg starter lige med at kalde hele den her brøk for C. Og den vil så også blive positiv, fordi positiv her, så bliver C også positiv. Så vi skal lige det her ud og bare kalde det C i stedet her. Så vil jeg gerne differentiere den her løse bemærkelig med 0. Og det skulle så gerne være i det der punkt. Og så ved jeg jo stadig ikke, om der er minimum, maksimum eller hvad noget andet som kan. Men jeg skal på lige starte med at differentiere. Og så står der jo konstanten C gange alt det derovre. Så bruger jeg lige konstantfaktorreglen og siger, at den der konstant C, den må blive stående. Og så skal jeg differentiere resten. Det skriver man på den her måde. Nej, jeg tror bare, jeg lige siger det nu. Jeg skriver det egentlig så bare gange den her parentes med mærke op. Den her funktion, den sammensat funktion, den ændrer det her x minus μ, det vil jeg med sigma. Og ændrer differentieret, nej, det vil jeg faktisk ikke bruge nu. Jeg vil bruge den her som ændrer. Kan vi se den her. Den ydre funktion er a i x, og den indre funktion er helt den deroppe. Og når man differentierer en sammensat funktion, så skal man sige ydermærke gange indermærke. Og ydermærke, det er jo a i t'ene, den giver også bare a i t'ene. Og så sætter jeg det der ind på t's plads. Så ydermærke giver faktisk lige præcis det, der stod her i forvejen. Og så skal jeg lige gange med indre mærke. Og det kommer lidt til at tage lidt tid, så derfor går jeg så bare lige i praktik op ved at sige, det mangler jeg at differentiere. Alt det, der står inde i parentesen her, mangler jeg at differentiere. Altså indre mærke. X minus μ, det bliver sigma, mærke. Konstanten bliver stående, ydre mærke står her med indre indsat, og så har vi indre mærke. Så på næste linje vil jeg differentiere den her. For noget af den, og så videre på næste linje. Så alt det her over, det bliver lige stående. Godt. Når jeg skal differentiere det her, så bruger jeg faktisk lige konstantfaktorreglen til at sætte minus en halv uden for parentesen. Jeg må også prøve gange minus, så jeg skal lige have parentesen med der. Og så skal jeg differentiere det derovre. Det er jo også det er jo også en sammensat funktion, hvor det indre er det, der er i parentesen her, og den ydre er x i anden. Det gør så ved at sige ydre mærke gange indre mærke, altså, og den ydre mærke, det var jo tag i anden, altså x i anden, og når du differentierer x i anden, får jeg 2x. Og 2t, hvis jeg kan lide t, og så når jeg sætter t i, så får jeg 2 gange den der. Altså, ydre er t i anden,
indre mærke er to ting, og nu sætter lige den der ind, og så mangler jeg at sige gange indre mærke. Og den indre, det var det, der stod i parentesen. Den mangler jeg at differentiere. Er det her over? Skal jeg også være med? -1/2 gange 2. Det halve 2, det giver 1. Så alt det her giver bare -1. Godt. Så vil jeg godt lige gange det her -1. Jeg vil lige bruge en brøkregneregel igen her. Altså, at når jeg ganger et tal med en brøk, så ganger jeg tallet op i tælleren. Så jeg får en brøk her, hvor der står -1 ganget med det, der stod oppe i tælleren. Det vil der med. Og når man så skal gange med -1, skal jo gange det ind på begge led. Så er det der, det er egentlig bare med -x plus my. Det vil der med sigma. Og så skriver jeg bare lige med plustegnet først. Altså husk at lige foretegnet. Altså my minus sigma. Så det, alt det herovre, det blev egentlig bare lavet om til my minus, ej, okay, jeg kan ikke til at sige sigma, my minus x, det bliver lavet sigma. Den der overmanglede er stadigvæk at differentiere. Og det her over, det bliver hele tiden stående. Godt. Så bare det, der jeg lige har samlet. Det her over, jeg kan se, det er en lineær funktion, men jeg skal lige bruge en hel masse brøkregneregler, så det gør jeg lige. Så jeg kigger lige på den der lige for sig selv. Den her x minus my, det vil jeg med sigma. Og så bruger jeg den brøkregneregel, der siger, at jeg må bare dividere med begge to med sigma. X divideret med sigma og my divideret med sigma. Heroppe, hvor også det må stå et lille et-tal, og så når jeg tager sådan en faktor ned bagved brøken, så der står bare det ekstra x divideret ned foran, så der står en sigma, det del x minus my divideret med sigma. Så det laver jeg lige den der om til. Jeg tror bare, at jeg så lige siger, når jeg så differentierer det der. Når jeg så differentierer det, så får jeg bare hele linjen. Nu er det jo et ax plus b, og når jeg differentierer det, så får jeg a. Så det bliver bare af hele den her lineære funktion. Nu kan jeg se, den står som lineær funktion, giver handlingen. Så på næste linje, så har jeg differentieret det sidste, og det giver bare 1 divideret med sigma. Ja. Det er to brøk, jeg vælger gange sammen. Tæller gange tæller, nævner gange nævner. Det betyder ikke noget gange med 1. Sigma gange sigma giver sigma 1. Ja. Så nu har jeg endelig fundet et mærke. Og jeg skulle jo egentlig løse et mærke lige med 0. Altså konstanten, der er bare blevet stående, det er underforstået, det er den der konstant, jeg snakker om. Ja, positiv konstant. Nu skal jeg løse et mærke lige med 0. Så hvis jeg skal sætte det her lige med 0. Så hvis jeg der er lidt fræk, så den bruger jeg lige, den her linje. Og så er det lige 0. Så bruger jeg lige 0-reglen. Der er et produkt af den der positiv konstant. Og så den her, som også er positiv. Og så den der over. Hvorfor ved jeg, den her positiv? Jamen, den står e opløftet i et eller andet.
Og jeg har et E af positivt tal, cirka 2,7, uanset om jeg opløfter det plus eller minus. Og opløfter minus betyder bare dividere med i stedet for. Så det her positivt tal, så jeg står plus tal gange plus tal, så gange et eller andet herover, som kan være plus eller minus eller 0. Ja. Men jeg kunne godt lige, nu er jeg lige gået lidt for stærkt her. Jeg behøver ikke lige at kigge på foretegnet, men jeg skal bare løse den her linje. Så jeg bruger lige 0-reglen. Enten er den der 0, det ved vi den ikke var. Eller også var den der 0, det ved vi den ikke var, for det er jo en eksponentiel funktion. Der kan funktionsværdien kun være positiv. Så må det være den der linje 0. Minus x, divideret med sigma i hjernen. Vi prøver, at det kan kun være 0, hvis der står 0 op i tænderen. Minus x lige med 0, så lægger de x til på begge sider. Ej, det var rigtigt. X giver my. Så hvis den her funktion har en minimum eller en maksimum, eller hvad der vender sig igen, så er det i hvert fald i my. Må den bare vise, at det er et maksimum. Så skal jeg lige lave fortegnslinje for et mærke. Så her ved jeg, har jeg først x-værdien, og så et mærke. Jeg ved, i my, det giver et mærke 0. Så nu skal jeg lige finde, om der står plus eller minus her, og om der står plus eller minus her. Så kigger vi lige på, hvis vi står over på den her del. Hvis nu, at vi kigger på en x-værdi, der er mindre end my. Altså, jeg ved jo ikke endnu, at den er voksen, skal finde ud af. Hvis jeg nu kigger bare på en x-værdi her, altså, hvis x er mindre end my, men lad være med at snyde og kigge derop. Hvis x er mindre end my, så skal se, hvad sker der så med den her over, bliver den plus eller og hvor er det, jeg har den stående her? Min F-mærke. Min F-mærke står her. Jeg skal se, om min F-mærke giver plus eller minus. Altså for at finde ud af tangenthældningerne. Plus overalt de voksne. Funktionen voksne eller aftagende. Så jeg kigger på alt det derovre. Så ser jeg, som jeg sagde før. Kommer jeg lige til at skrive lidt hurtigt. Se, jeg er positiv, fordi sigma er positiv. Ganger jeg med den der eksponentielle funktionsværdi, som også er positiv. Så det er egentlig bare sigma i anden, altså den er virkelig positiv. Så det er egentlig bare foretegnet på x minus my. Så hvad sker der med x minus my? Jeg skal finde ud af, om den er plus eller minus. Jamen hvis jeg er på den her side, så kan vi se, at det er my, der er det største tal. Så når jeg siger et lille tal minus et stort tal, nu skal vi se, hvis jeg siger, at x er mindre end my. Nu skal jeg tænke mig om... Har jeg glemt at vende mig rundt? Der er en gang med den her. Nu skal vi se, hvis vi kan passe. Bum, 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 bum. Det skulle ganske være my. My minus x. Nå, det er bare meget, jeg kan skrive ind her. Så, den her kigger på. Hvis jeg er herovre, så er det my, der er det største tal. Så siger jeg stort tal minus et lille tal, og det giver jo positivt. Hvis jeg nu står på den her side, så er det x, der er det største tal. Og så når jeg regner den her ud, lille tal minus stort tal, det bliver noget negativt. Så jeg ved, at funktionen vokser, og så vender den og aftager. Det vil sige, at det er et maksimum. Så nu har jeg endelig bevist, at den her tætningsfunktion, den har et maksimum i my. Jeg har ikke bevist, den er symmetrisk, og den ser sådan her ud. Nu ved man,